Velkommen her nu i den moderne verden med chilier. Så har vi været ude og købe 2 chilier. Vi har købt en kategori 2 på en skala til 10. Og så har vi købt en kategori 6 på en skala til 10. Og vi har valgt at tage den gule i dag, fordi hvis den er meget slem, så tror jeg bare, at vi får den her til fuglene. Og den vi skal have her, det er en Sugar Rush. Så hvordan? Er du klar, Frida? Ja, jeg er fuldstændig klar. Vi tager det ikke derop, gør vi? Er det ikke det stærkeste? Jo, vi skal skåre det her af. Det har jeg set ham Chili Claus, han gør. Men, Og så skyller han det. Skulle nok have haft et lidt større glas. men vi skal da ikke spise det hele, skal vi? Det skal du sgu da. Du skal ikke hele chilien. Jo. Der er sådan nogen, de tager bare et lille stykke af den far. Det gør Chili Claus altså. Ja, når Chili Claus han tager, så kører han Chili altså Claus. hele den her ned. Ja, chili. Kan vi ikke lige lave sådan en der? Men det bestemmer du Jeg selv. kan sgu ikke spise. Jeg dør så. Men du skal da have det stærke heroppe ved kernerne. Det kan jeg ikke. Jeg dør indeni. Jeg spiser den hele. Det skider jeg på. Okay, jeg tager bare det her. Men skal man også tage kernerne? Ja, det er dem, der er stærke. Okay. Hvordan er du? Er du klar? Tager du bare det hele? Ja. Den er stærk. Ja. Hvordan synes du, det går? Og jeg kan ikke spise mere. Jeg tog bare en lille bid. Og jeg har lige det her. Han er meget frugtig. Han er stærk. Ja. Og jeg har lige dem. Nej. Ja. Jo, mælk. Nu kommer den. Skal du have mælk allerede? Ah! Vi er nogle kyllinger. Tungen, den er helt af. Må vi godt bare drikke den her? Ja. Ja. Det er dejligt. Hvor gør det? Men Nej, det kom. jeg vil sgu ikke. Skal du ikke have mælk? Nej. Fuck, det er stærkt. Det går på min mund. Ej, du skulle jo ikke have mælk. Ej. Nej, det er sgu nok ikke mig med stærk. Hjælper dig aldrig en skid. Du er klar over, hvor en lille bid jeg tog? Hvis du kan bare gøre. Nu kan jeg godt følge buber. Det kan jeg ikke gøre. En ting er helt sikkert. Jeg får aldrig spist den her. Det gør jeg heller ikke. Jeg skal have nogle kyllinger, mand. Jeg synes altså godt, jeg kan mærke det op i ørerne. Ja, det kan jeg også. Skal vi stoppe? Ja.